Hej, det er Thomas og Terrassevarmer.dk. I den her lille video her, der vil jeg gerne vise jer, hvordan I får flammerne på vores Stensol gaspejse til at blive en lille smule højere, hvis I ønsker det. De brændere, som vores pejse er født med, det er en universal brænder, som du kan bruge til alle de gastyper, der findes rundt i Europa. Og det betyder også, at de måske ikke er helt optimale til alle gastyper. Men derimod har man mulighed for at gøre en lille smule ved dem, så det bliver endnu højere flammer, hvis man har lyst til det. Og det er helt sikkert og lovligt at gøre, så det skal I ikke være nervøs for. Alt det I skal gøre, det er, at I selvfølgelig bare skal sikre jer, at I gør tingene, mens pejsen er slukket, når I skal gøre det hjemme hos jer. På kandemodellen, der skruer I lige frontpladen af. Den sidder fast med 8 skruer. Den skruer I lige af, så den kommer til at se sådan her ud. Og hvis I kommer lidt tættere på her, så kan I se, hvordan flammerne er fra ny af, når I får pejsen. Og inden vi lige filmer hernede, hvor I skal sætte tape på, som skal bruges, så kan jeg lige prøve at vise jer på flammerne her, hvordan de kan komme til at se ud, når I får den tunet, så at sige. Der kan I jo tydeligt se en forskel på, at flammerne bliver en lille smule mere gule og en smule højere. Det er ret simpelt at gøre. I skal bruge noget isoleringstape som det eneste. Og hvis vi lige filmer en lille smule tættere på her, så skal jeg vise jer, hvad I skal gøre. Heroppe, der sidder der en slids hele vejen igennem, hvor pejsen trækker luft ind. Den slids skal der tape rundt om på 2/3 af hullet. Og det prøver vi at gøre her. Sætter tape på, og det her det gør I, mens pejsen er slukket. Der er lige et par omgange her. Som sagt, 2/3 af hullet skal dækkes. Det er rigtig fint. Sådan der, og så skruer I bare lige jeres låg tilbage igen, frontpladen, og så kan I se, så er pejsen med de lidt mere gule og lidt højere flammer. Så en simpel manøvre, hvis I ønsker at få flammerne lidt smule højere. Det var som sagt på kandemodellen, og på vores Andorra Monaco pejs herovre, der sidder den her lille brænder slids et andet sted. Og hvis I lige tager lågen af herom, hvor I putter gasflasken ind, så hernede under, hvis I lige prøver at filme, der sidder der den her beskyttelsesplade. Den skruer I bare lige af, den har I jo selv monteret, og så sidder den herinde bagved og fungerer fuldstændig på samme måde. Så på den måde, så kan I tune jeres gaspejs fuldstændig lovligt. Og husk at bruge isoleringstape og gøre tingene, mens pejsen er slukket. Har I spørgsmål til nogle af de her ting i videoen, så må I meget gerne ringe til os eller skrive til os. Ja, og så kan jeg bare sige, have det rigtig lunt derude med en dejlig stor flamme.